Vi er her på ydersiden af Slotsruinen, den sydlige ende, og stejle skrænter ned til. Og hele den her kyst om til Hestehave er lavvandet med fin sund tang på bunden og et oplagt havrefiskested om foråret, hvor stimerne kommer ind her. De kan lide det lave, lune vand, hvor havet kan være koldt og koldere end haverne foretrækker om tidligt på foråret. Kendt blandt nogle lystfiskere. Og det ser mindre algeagtigt ud og mere sundt ud, tangen på bunden herude. Sandet har også en lysere farve. Det er simpelthen mere iltrigt herude. Så havrefiskeri rundt om Slotsruinen her, ydersiden ind mod Føllevig, langs med Hestehaveskov. Hvis man vil, så kan man stå i vaders, her hvor jeg sejler nu, der er ikke særlig dybt, og så fiske med en fluestang for eksempel, som en af mulighederne. Men ydersiden af Kaloe Slotsruin er stejle kystskrænter ned til vandet.